Ho, ho, ho! Og velkommen til endnu et afsnit julebæst. Vi er nået til den 15. december, og snart er det jo jul. Der er jo kun 9 dage til. Det bliver så godt, og som I kan se, så vokser mit juletræ lige herinde ved siden af, lige op igennem loftet der. Men vi er begyndt at få det lidt julet her. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud hos de andre her, men der er i hvert fald ild i pejsen og sådan noget. Men jeg synes bare, vi skulle se at komme videre her. Og se, hvad der gemmer sig under lågen. Kan I hygge jer? Jamen, der vokser jo et træ op igennem loftet her. Et lille bitte juletræ. Hvem har plantet det? Ja, nå. Men ja. Ved I hvad? Hvor er jeg henne? Jeg er der. Halløjsa. Pumpa! Men jeg har lige noget at sige her, fordi som I kan se her på min skulder, der har jeg min odder, Meffe. Og som en seer og lytter, en meget opmærksom seer og lytter ved navn Svik, har gjort opmærksom på, at jeg skulle have taget til Louis Nielsen og få tjekket mine øjne. Fordi jeg sagde, at jeg havde tæmmet en bæver. Men det er jo en odder. Bæver, odder. Odder, bæver, bæver, bæver. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer hele tiden til at tænke på bæver, men det er nok en anden snak. Men det her, det er så vores odder, Meffe. Og så vidt jeg kunne læse mig frem til, så skulle de jo give noget varme, så man ikke dør af kulde. Så det kan være, at vi lige skulle tjekke det ud en gang, og så prøve at se, om flyve op til, hvor det er koldt. Skal jeg tage dig? Du er jo ikke verdens hurtigste, men vi har fået ordnet det her Classical Flyers, og så vi har moving speed igen på vores fugle. Det er jo lidt træls, det der. Jeg må hellere lige slå det her til, og så kan jeg se, at jeg har ikke noget mad med. Så vi dør nok af sult her på et tidspunkt. Men lad os nu se, om vi ikke dør af kulde inden da. Det kan være, at vi kan tage et par bøffer med tilbage og sætte på grillen. Har vi ikke en eller anden low level elefantpraktikant, vi kan lige slagte. 85, 25. Okay, det er ulve. Det kan være, at jeg lige skulle pakke mine kikker sammen en gang. Ja, så kan jeg da, vi kan da lige, skal vi lige være med til at nakke den her mammut her. Skal jeg lige passe på, at det ikke er mig, der bliver spist. Ja. Og jeg snupper kødet. Fik du kødet? Ja, vi fik lidt kød. Vi fik lidt kød, det er super. Ja. Og det her, det er jo vores nye, Ulve, mand, jeg snupper lige bøfferne fra jer. Hvad er det for nogle? Hvorfor der? Nå, ja. Okay. Der er koldt. Det er koldt. Er jeg ved at dø også her? Langsomt, langsomt. Men det er jo ikke til at vide. Okay. Nå, vi er tilbage. Vi var jo lige i nærheden af vores vinterskihytte. Og jeg tror lige, vi skal til det her. Elvisa, afløseren for Elvis, fordi Elvis have left the building, som man siger. Stille træskoene, og det går lystigt for sig her med bøfferne her på den her grill her. Jeg har også fundet en pisk. Kan man fange noget med den her? Okay, så kan vi ikke, vi kan i hvert fald, der er ingen bær i det her. Okay. Vi kan lige sætte os ned her og hygge os lidt ved bålet, mens bøfferne de steger. Det er altid godt at have en camp lidt rundt omkring. Nå, men hvorom alt er, så skal jeg passe på, fordi når man rejser sig op, så hopper man op i ilden. Så åbner vi den der, og så tager vi den her, og så dem der.
Dem kan du få. Sådan der. Nå, men vi skal i hvert fald tilbage til basen og få repareret vores vores outfit her, fordi det er ikke særlig godt. Vi ses lige om lidt. Og så er vi tilbage igen. Vi har lige fået repareret vores pelsgear, men som vi kan se, så er det ikke på, fordi jeg tænkte på, i dag, vi skal have lavet nogle gaver. Jeg skal ikke være den eneste med en drage, så jeg tænkte på, hvorfor ikke satse alt igen? Bæstet af et fjold. Men hvor intet våger, intet vinder, som man siger, så... du skal blive her, Møffe, for du skal ikke med på Drageland. Kan du det? Og du får level op. Okay. Hvad skal du have? Liv. Ja, du får liv. Ja, du er så nuttet. Og Elvisa, du flyver for langsomt. Du har også fået level. Det er jo ikke noget særligt, og jeg tror heller ikke, jeg skal have alt det der gear med dig. Det får du også bare ind på dig. Sten. Hvad laver jeg med sten? Det der, tror du, den får du. Den der. Den kan være den der. Kød, det må jeg nok hellere have med. Og så en vanddunk. Og en dunk. Ja, hvad har vi her? Har du fået levels? Et level. Hvor mange level har du fået? Et level. 157. 228. 155. Det vil sige, at du flyver lidt hurtigere, Hercules. Nummer 3. Og så er vi ved at dø af kulde. Goddammit, mand. Hvor havde jeg? Jeg fandt jo det der tøj der. Jeg fandt noget... Det der gillitude, det var jo næsten ingenting. Det der, det var endnu mindre. Ja, det bruger vi bare. Og på bukser, og der er sådan noget der. Yes. Okay. Skal vi have det? Den der. Og den der. Oh yeah. Det skulle vel ikke lige være et par briller herinde, hva'? Nej. Jeg kan jo ikke se en bjælle. Og vi skal lige have noget lys. Det hjælper lidt på det. Og så regner det jo selvfølgelig. Vældig. Hvem var det, jeg skulle flyve på? Er det dig? Hercules, kan du flyve for en drage? Det her kugle her, jeg bliver... Vi ses over ved Drageland. Vi skal lige have noget varme her. Okay, vi er på vej til Drageland. Vi har taget en karrygryde, og det hjalp åbenbart rimelig godt. Der er selvfølgelig spiders og alt muligt. Ned! Op så her. Vi faldt ned i hullet. Okay, hvad var det, der skød der? Var det den snotklat der? Jeg fryser meget. Jeg fryser ikke så meget. Føj for pokker. Okay, jeg holder mig her over den varme gryde. Okay, hvis det bare holder op med at regne. Det kan være, at vi lige skulle... finde et sted. Nu fryser jeg meget igen, indtil det holder op med at regne. Det kan også være, at dragerne... Er der nogen, der kan se dragerne? Er de gået i hi? Se om vi kan finde... Der er de. Nu skal jeg lige se her. Der er ikke nogen dyr, der kan angribe mig her, hva'? Udover kulden. Jeg ved, om den der drage, den sidder fast. Jeg vil lige have noget stamina. Mens vi dør. Stamina. Yes, godt. Ups.
Rager gør sådan set ikke rigtig noget. Før man stjæler fra dem. Det her, det bliver nok vores visse død. Det er jeg bange for. Hvad er der herinde? Måske bare meget varmt. Der er ikke nogen... Ui, der er et fireæg der. Så lander du bare der. Kan vi nå det? Kan vi nå det? Kan vi nå det? Så flygter vi! Du håber, jeg flygter den rigtige vej. Det tror jeg ikke. Flyv, Hercules! Flyv! Flyv! Er der nogen, der er efter mig? Ser ikke sådan lige umiddelbart sådan ud? Har vi klaret det? Nej, de er efter mig. Jeg er overophedet. Og Hercules flyver. Hercules. Kan vi komme ud af syne for dem der? Jeg bliver nødt til at flyve et eller andet sted hen. Hercules, du må flyve alt, hvad du kan. Alt, hvad du kan, ud af syne. Så de mister akro. Den kan ikke se mig. Kan jeg nå at gemme mig et eller andet sted? Nu er det ikke sådan, vi har fået sådan en halvrøgende æg, der ikke kan bruges til noget. Rolltime, 2 timer. Åh, kom så! Der er ikke nogen der efter. Der har mistet interessen. Wow, og der er også en gigant deroppe. Åh, dragen har mistet interessen. Dragen har mistet interessen. Der er en hval. Har den mistet interessen? Eller kommer den lige pludselig? Laver et sideangreb der? Det er godt nok giganterne deroppe. Nu er der næsten alt for lyst. Sådan. Er der fisk her? Det er der. Det kunne være, at vi kunne træne fiskekonen her. Med at fange fisk. Er der en El Grotto her? Oh yeah. Det her, det er da et godt sted. Det er da et super fedt sted at bygge en base, hvis det endelig skulle være. Okay, hvor var det, der larmede? Jeg tror, der går en gigant orm op over os. Kan man lande her? Okay. Det er et super fedt sted. Det er jo en giganto. Endnu en. Nu fik jeg noget at drikke. Okay. Væk med kikkerten igen. Jeg skal op i luften. Du er ikke dragen efter mig, vel? Allosaurer og gigantorer. Altså, det er et sindssygt sted, at vi bor. Det er det altså. Det er simpelthen... Hvad meget er den der giganto der? Kom over i mit kikkertsigte. Jeg kan ikke se noget. Hallo? Så... Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke trykker på den forkerte. Og så gør vi lige sådan der igen, eller skal vi gøre sådan der igen? Okay. Kan jeg ikke få... Kom så, kikkert her. Giv mig... Nu gør jeg sådan her og vender sådan. Level 15 female. Alle sammen med 80.000 i liv.
Så har vi de her allosaurer her, der er gået i gang med nogle tricks. Ja. Jeg tror bare, at vi lader den der Giganto, den lader vi lige... Det er bare det der liv der, man. Det gør, at de er fuldstændig sindssyge. Nå. Kikkert væk. Vi flyver den her vej her, fordi så tror den, vi bor herovre. Ja, vi bor herovre. Gør vi, ja, det gør vi, ja. Nå, men vi ses hjemme i basen. Og kigger på vores æg, når vi kommer så langt. Okay, basen er tilbage. Ja, nu er det et poison æg. Men det er fordi... basen, den klovn... kom til... og spise ægget. Ja. Det skal man jo ikke. Man skal jo... man skal jo droppe det. Og ikke spise det. Den kommer ind der. Kom her. Den der. Sådan der. Hvor er mit æg? Nej. Åh. Okay. Yes. Nu skal jeg bare passe på, at jeg ikke spiser det. Det var... Prøv lige lidt mere her. Nu skal jeg... Virkelig... Virkelig... tænke mig lidt om her. Nu tænder de her, ikke vel? Ja, nu kan vi tænde den der... Op. Og den der... Og så står vi her, og der er meget varmt her, aha. Så gør vi sådan der, og så siger vi drop. Det er stadig for koldt. Samle op. Okay. Sluk. Sådan, nu kan vi gå lidt tættere på, og så gør vi sådan her. Sådan der, og så... drop. Yes. Antænd. Og antændt. Det er ikke mega koldt. Ja, stik mig noget af det der. Nå. Så er der lige en enkelt grill mere, og så sætter vi en lampe der. Yes! Sådan! Der er 5 minutter til, så kommer der del med... Ved du hvad, vi vender tilbage! Vi vender tilbage til det drabelige øjeblik, når vi får en poison level! Det bliver så godt! Bare øjeblik, vi spiste den der... Nå, vi finder nok noget nyt. Der er 30 sekunder tilbage. Det... Jeg må være hurtig til at slå gilden, for ellers så tror jeg nok, at det får vi en ristet drage. Det går slet ikke at få en brændt drage her nu. 19. 17. Der er 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Nu. Åh! Sluk ild. Sådan. Bare sluk. Hvor skal du hen?
Skal der ikke hoppe tilbage i gryden? Kan vi ikke slukke det der? Sluk! Hvor skal du hen? Du er der lille dræber. Ja, hvad skal vi gøre? Behavior. Deaktiverer vandring. Ønsker pleje om en team. Ja, yeah, well, hey, Yubi. Ja, det er godt, vi har Dr. Baby Dr. Pumba med her. Halløjsa der, du er da godt nok lidt af en bandit, hva? Ja. Sådan, der. Jamen, så vil bæstet og Møffe og vores nye drag her sige hej og okay, have en god dag, til vi ses næste gang igen. Det der så skulle jeg nok ikke have gjort. Hvad sker der lige nu så? Jamen, vi ses igen. Hej!